Og halløj, velkommen. Velkommen til Noise Film. I dag har jeg fået en udfordring af Nick, så jeg er lige på vej op til ham, så det glæder mig til at se, hvad det er, han har fundet på i dag. Lad os komme derop. Det bliver sgu spændende at se, hvad Nick han har fundet på i dag. Og lad os håbe, at det er noget med at tage billeder. Det kunne være meget spændende. Her er der kombine. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg sidder bare lige og renser den her bandita, jeg har fået noget støv i. Så jeg skal ikke bort. Nice. Ja, ja. Du har givet mig en udfordring. Ja. Skrev du? Jamen jeg tænkte, nu har vi jo fri i dag. Stor bededag. Åh ja, stor bededag, ja. Så jeg tænkte, vi skal prøve noget lidt anderledes. Mm. Fordi det er ikke alle dage, man har fri. Og det er pisse nice på en fredag. Det er det kan vi lide. Det holder nemlig. Nå, nej, men så tænker jeg sådan, de dage, hvor vi ikke har fri, der har vi jo sådan begrænset tid til at gå ud og tage billeder. Og nogle dage, så får man måske ikke sådan lige sat tid af til at gå ud og tage billeder, fordi man er pisse træt efter arbejde eller sådan noget. Ja. Jeg tænker, det kunne være meget fedt i dag at bruge det som sådan et forsøg. Men så er tanken, at vi sætter en timer til. Ja. Det er faktisk en idé, jeg har fået fra en anden YouTuber, der hedder Evan Ranft, som tager billeder. Godt nok digitalt, men jeg synes, ideen er meget god. Ja. Sætter han en timer på sin telefon, og så ringer den efter en time, og så ser han, hvad for nogle billeder han har fået, når der er gået en time. Nice, man. Og så tænker jeg, at hvis vi gør det i dag, så har vi også lige tid til at få en øl og sådan noget, jo. Øl. Jeg synes, det er en pisse fed udfordring. Den hopper jeg med på, i hvert fald når man kan slutte af med en øl. Så lad os komme i gang. Så er vi kommet ud. Det er rimelig grineren det her. Det er sådan lidt, hvis nogen I har set ham, der har været dernede. Peter McKinnon. Ja, så laver han altid sådan noget sjovt nu, så det prøver vi også i dag. Vi skal i gang med den der udfordring. Sætter du uret? Ja. En time. En time. Jeg håber, man kan se det. Der kommer sol og hele tiden. Vi starter. Go. Boom. Jeg giver lige vlog-kameraet til Nick, så jeg kan få taget de billeder. Det første skud, jeg har fundet, det er en frisør, hvor der står damer hen over vinduet, og så er der sådan gamle billeder i. Det synes jeg egentlig, at det fungerer ret godt. Så det er det første skud, jeg tager. Jeg har ikke så mange andre kameraer, så jeg har bare taget min Nikon FE med. Jo, du har da T2'eren. Ja, T2'eren. Ja, ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg kan faktisk bedre lige at stå og indstille lidt og sådan noget nu. Lige præcis. Så jeg er ved at være der. Det er godt. Det er fedt, mand. Men jeg er også misundelig. På hvad? Jeg er misundelig på dit. Ja. Jeg er fandme også glad for det. Jeg har taget mit Leica med i dag. Har stadigvæk... er ikke helt i et med den endnu. Der skal nok lige nogle film igennem. Ja, ja. Det er da helt sikkert sådan der. Ja, ligesom lige nu, der føler jeg lidt, at filmen ikke tager fat, men det gør den alligevel. Så er du utryg? Ja, mega utryg. Jeg ved ikke, om der kommer nogle billeder ud af det her, men det får vi at se. Hvad fanden er det for noget? Det er rotter. Det er umiddelbart. Det tror jeg. Fedt, hvad der sker der? Jeg har en HP4i. Ja. Det er en 125 ISO. Ja. Ja. Nu når der er rigtig meget sol, så kører jeg næsten på en shutter af 500 del af et sekund, og ryger næsten helt op på en blende 16. Så. Ja, og jeg har så en 400 i, så kan I jo nok regne ud, hvad jeg skal op på. Bare ud herovre på det hele.
fuldstændig. Så. Men det er jo dejligt, at der kommer noget sol. Ja. Det har vi ventet på lang tid. Det er stadig lidt koldt. Ja, ja. Det er også fint nok. Ja. Nå, vi har ikke så lang tid. Nej, vi har kun ur, en time. Ur, det kører. Ud og finde nogle billeder. Hvor vi venter på? Der er en bil, der kører, fordi den er i vejen for mit skud af dig. Ja, og tiden den går. Tiden den går. Og den her bil her har helligdag, så det går mega langsomt. Og nu går det. Det bliver lækkert. Nice. Jeg synes faktisk, det er en ret grinerende udfordring, jeg har fået. Kontra os, at vi skal gå rundt i vores hjemby, som egentlig jeg synes er ret kedelig. Så fordi jeg kun har en time til at kigge efter de her billeder her, så ser jeg en hel masse andet, end jeg plejer at gøre. Jeg synes ellers, det er ret kedeligt at tage billeder af Silkeborg. Så udfordring, det er pissegodt. Vi løb tør for steder. Ja, lige nu. Jeg fik godt, jeg lige snakket om lige før, at jeg synes egentlig lige pludselig, at der var en masse skud i Silkeborg, men lige nu, der synes jeg ikke, der er. Det er op og ned, op og ned. Sådan er det bare med sin hjemby. Stor. Lille. Stor. Er slow motion. Stor. Stor. Vi tager en stor. Men prøv lige at vende lidt. Ja. Det er noisefilm i nødskal. Der er øl. Så. Vi dropper de sidste 14 minutter. Så ja, tror jeg, vi tager en øl nu. Ja, vi tager en øl. Ja, det gør vi. Nej, der er jo fri hele dag, ikke? Vi blev tørsti. Jeg ved faktisk ikke helt, altså jeg har lidt nøjeren over filmen, der sidder her i, fordi at når jeg kører filmen fremad, når jeg tager skud, så ved I, at den her lille runding her, hvor filmen sidder fast i, den skal ligesom køre med rundt, og det gør den ikke hver gang. Så jeg tænker lidt, om jeg skal prøve at åbne, ligesom jeg gjorde sidst, hvor der så godt nok kommer like-leaks ind på nogle af billederne, eller om jeg skal skyde den helt færdig, så ser om jeg har over eksponeret nogle af billederne, fordi den ikke har spolet nok frem. Så det finder jeg lige ud af, når jeg drukker min øl, om jeg åbner eller bare bliver ved. Man tænker meget mere, når man har fået en øl. Men vidste du faktisk godt, at tilbage i 1950, der var der ingen fartgrænser, og man må gerne køre alkohol, eller køre, når man er for alkohol. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, men der bilerne, de kørte ikke så stærkt dengang. Hvis man kørte ind i hinanden, så skete der ikke rigtig noget. Jeg tror, at topfart, det var 50 km i timen lige der. Jamen, det var da dengang, du var født, ikke? Jo, jo. Min første bil, det var sådan en med sådan en optræk på forhånd. Jamen, analog biler. Ja. Altid analog. Så lidt historie der også. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Så er der altså gået en time, Pau. Så gik der en time. Det går fandme hurtigt. Ja, især når man drikker øl, ikke? Ja, jo, men det skal passes. Altid. Altid lidt øl. Jeg tror, jeg fik skudt... det ved jeg sgu ikke. 10 skud eller sådan noget på en time. Lidt presset til sidst, synes jeg, med at finde motiver. Men det gik godt til at starte med. Hvad med dig, Nick? Jamen, du lavede
du har ikke så mange skud tilbage. Nej, jeg tror også, jeg har lavet cirka 10 eller sådan noget. 10? Ja, det tror jeg. Men jeg synes egentlig, udfordringen var meget, meget, meget sjov. Det er godt. Ja, jeg synes, altså, det var fedt. 20 stjålet fra en anden YouTuber, som ja, sagde. Ja, det er jo lige meget. Evan Ranft. Det er jo lige meget. Men jeg synes, at det der med, at man skal ud og bare finde motiverne ret hurtigt, var ret grineren til at starte med, fordi motiverne var der. Ja, men, ja, lige til at starte med. Ja, men ellers så kunne vi ikke rigtig finde noget, og så fandt vi jo nogle fadøl, og så... Ja, så stoppede vi lidt tidligt. Så vi der. Ja. Så skal vi ikke bare stoppe? Lad os stoppe filmen her. Hvad for en film? Nå ja, jeg må ikke se film, fordi vi laver video, og jeg bliver ved med at se filmen. Hvad siger så. YouTube film? Nej, YouTube men jeg kan videoer. Godt, jeg kan godt høre det. Ja. Godt høre det. Lad os stoppe her. Hvad hedder det, inden jeg lige siger farvel? Eller hvad fanden jeg plejer at sige. Så får jeg lige lov til at se de billeder, vi har skudt fra Nick af og mig her. Så må I jo selv vurdere, om I vil give en ven en udfordring. Jeg er i hvert fald glad for den, så når også filmen bliver fra. Lad os... Vi ses næste gang. Næste gang. Og husk, husk at skyde en masse film. Og til dem igen, der ikke har subscribet, så gå lige ind, fordi at så vil vi blive mega glade. Vi ses. Hej, hej, hej. Vel, hej. Vel. Ja. Kan du ikke lige prøve at gå foran mig, så laver jeg lige noget b-roll? Jo, jo. Ja, bare gå. Helt normalt. Fuck off!